Nej, men jeg synes, det er så kanon. Så de her har aldrig fået før. Jeg er lidt valgt. Og hvad fanden det er, så kan man ikke få noget af den gamle fyr. Især hvis man har fået hakker bag i. Nej, men det er herovre. Der er også lidt mere. Det er hesten. Ja, nå. Så er det derfor. Så kan Peter så rent faktisk også bygge nogle baller eller noget. Fordi det er så største rigtig. Okay? Ja, fordi jeg synes godt nok, jeg har været ude i det. Nå. Så jeg husker, det er rigtig de der småpladser her med baske. Så færdig og lort. Det kunne godt være højt i klassen, men det er jo så stort. Det er bare lidt pænt ud. Jeg prøver heller ikke at komme med et forslag. Jeg er ikke bange for at sætte. Jeg har ikke rettighed til det. Over langs hegn. Han placerer de der så i der. Så skal vi bede Jane Eriksen om at komme på banen, og så skal vi bede start nummer 78, Majbrit Rasmussen, holde sig klar. Og resultatet for Karina Overgaard var 0 fejl i omspring i tid 5.